Hallo så dudes, velkommen tilbage til Prison Architect, hvor vi er ved at lave et fængsel til Ace. Vi skal have lavet en hel del. Vi skal have lidt vagt rundt og gå, og vi skal have lidt bedre sikkerhed osv. Men lad os så småt komme i gang. Se hvor problemerne først opstår. Vi skulle gerne have et sikkert fængsel. Til at starte med, så vil jeg nok have, eller nok ikke nærmere til at starte med, for det er kajser dyrt, men den her perimeter wall, den vil jeg utrolig meget gerne hele vejen rundt om fængslet. Men det kommer til at koste en formue, så vi må lige se, om vi kan skrave nogle kysser sammen. Deployment. Lige se, om vi kan lave en, der er ingen vagter på nogen som helst form for patrulje eller noget. Jo, der er også masser af patrulje. Bare ikke have. Super. En vagt. To vagt. Vi skal have nogle hunde til at patrulje rundt om hele området. Men det kommer. Serious complaints. Nu kan jeg ikke finde ud af, hvad de er træt af. Needs. De har brug for frihed. Det er et fængsel. Hvordan giver vi dem frihed? De har adgang til telefoner. De har common room, hvor vi kan komme ind og slappe af og sådan lidt. Men det er jo ikke frihed. Hvad fuck for det frihed? Hvis der er nogen, der har et bud, så endelig sig til i kommentaren, fordi frihed er over fucking tæt. De har bare knive og stoffer alle sammen. Det må I ikke få med ind. Hvad er det? Visitor. Aha. Uh-oh. Der var det. Det vil gerne have ind. Shit. Vi skal have flere vagter. Ja, 5. Bureaucracy. Dogs. Ja tak. Remote access. Armory. Jeg tror, de skal have noget education for at føle sig mere fri. Prison labor. Ja. Yeah. Så må de også have noget at lave. Fucking hell. Jeg tror, der er fan, de brokker sig. Der er sgu da hjert her. Den er sgu da 5x5. Er den virkelig ikke? Yard. Ah, hold da kæft. Recreation. Recreation, det er lige fucking her. Er det jeres tidsplan, der er fucking op? Free time. Lock up. Der er ikke noget her. Hvis man nu laver lock up, ja. Mere fryser. Mere fryser. Eat. Nå, hvorfor skal den lukkes op? Der er ingen grund til at være lock up der. Sådan her. Så bliver det her work. Og det her, det bliver fryser. Sådan, jeg har tid. Free time. Eat. Lock up. Sleep. Det får jeg til, fordi så har vi mulighed for at uddanne dem. Staff well-being. Boom. Easy money. Find 10 illegal narcotics. No fucking problem. Shakedown. Hvad er klokken? 2:30 om natten. Jeg griner. Der er en check, der er klokken 2:30 om natten. Så kan de satan ikke lade. Jesus, hvor dumt.
du bliver i hvert fald by. Nå. Vi har fået armory, og vi har fået staff room, sludder security room og dog room. Der skal jo nogle hunde. Okay, nu. 1, 2, 3. Logistics. Yes. Prison labor. Boom. Laundry. Så. Så har jeg råd til vaskemaskiner. Det er bare fint. Jeg var klar til at sætte det fucking stryger lige præcis hvor det passer. Så hvordan? Et classroom. Må jeg for fanden have noget mere fritid. Jeg glæder nu. Okay. Yeah! Drugs, alcohol. Spirituality. Skal jeg hen kirke? Hvor må jeg kende? Selvfølgelig skal det. Der er kræfter med der brækker og madvarer over det hele. Nogen, der har et godt tip til, hvordan man kan få sådan en kantine til at se nogenlunde anstændig ud, så modtager jeg utrolig gerne tips, åbenbart. Ja, min hund har fundet noget. Godt gået, doggies. Rose. Charcoal. Det var bedre, tror jeg. Boom. I er fandme ikke særlig gode til at bruge den her hjert, der. Hvad er det, hvad vi gør? Demolish walls. Boom. Gør vi sådan her. Så dismantle vi den der bord, der der. Og så sætter vi door control. Så laver vi hele det her økonomiet til en stor jar til de der æber. Der var en kæmpe mæssig jar, så de bare kan gå og fisne. Det er under, vi kan have med jord. Der kan jeg godt behøve. Sådan her. Jeg har talt sammen. Bum. Masser af 10. Masser af plads. Skide godt. Så er den der plads til at bygge et klasse lokale. Bum. To klasse. I biblioteket måske? Ja. Det var måske ikke helt tosset. Library shelf og sorting desk. This is my rubber shelf. Okay. Nu skulle det være at have nogle ordentlige faciliteter. Der er både mailroom og parole og alt muligt andet mystisk. Der er spørgsmålet bare, om der mangler personale eller ting. Men det tror jeg næsten, vi skal finde ud af. Det kunne være, at vi skulle give dem nogle udvikling. Der er fucking bræk inden, hvor det lige er stedet her. Lige noget lort. Bum. Nej, se, de vil blive undervist. Teacher. Swag. Hvad fuck laver du derude?
plotter. Med at gå plot sin escape. Vi har grave huller. Search prisoner. Lad os have, har den noget på dig? Oh, stop. Tisser nu. Aha! Telefon. Bitch. Gotcha. Det er meningen, jeg får ud af. Hvorfor ikke få det? Må kæft, du er der en. Tølligt. Det vil jeg gerne. Ah, det skal jeg. Muligheden for at søge efter kontraband. Vi skal have nogle taser. Ja, og få dem body on. Guard towers. Det må lige være det til at starte. Vi skal have en workshop. Det kan vi lave. Ud af concrete. Lange. Og så... Dem er stille. Jeg har optaget i 1:30 i øjeblikket. Det var sgu da meget godt. Men jeg skal altså lige råd til min perimeter freaking wall. Fordi den tror jeg er svært at komme ud. Det vil være der. Skide godt, ikke? Der er brug for helvede, da den dør, der er kontakt på. Kræftemme dum. Jeg har ikke rigtig råd til min perimeter wall. Altså, det er lidt dumt bare at grinde løs. Det vil også være lidt for. Jeg kører lige cirka en time før. Og det er sådan set okay, fordi jeg for den blok heroppe, som er fyldt. Jeg har plads til 56 fanger, jeg har 55. Jeg vil gerne have en blok mere, men så skal jeg bygge en cellblok herover et eller andet sted. Lidt af samme stil som det her. Bare til eventuelt Supermax, hvor der er smaskfulde vagter og alt muligt. Fordi Supermax, dem får jeg rigtig, rigtig mange penge for. Jeg får prisoners. Staff, indtægt. For max security, der får jeg 1000. For medium, der får jeg 500. Og minimum sec, 300. Og der er lukket for max security. Så det ville være awesome at have et sted kun til supermax. Kun til maximum security fanger. Men så skal de også have deres en kantine, smaskfulde vagter og alt muligt andet. Men har jeg nok af dem, så kunne det være pænt awesome. Det ville ikke være tøft. Og så måske nogle fængsler med. Lidt bedre forhold end bogrøv, seng og luk. Måske. En lille fjernsyn. Eventuelt. Men ja, det har jeg ikke pengene til i øjeblikket. Endelig lavede hun deres over. Fint. Oh shit, jeg skal have flere kapaciteter. Jeg ved mere om godt, jeg lige opdagede det med. Her har vi råd til en. Perfekt, så er det nogle toffe gysser igen. Du kan også mad nu. Nej. What? Closed. Fuck, det er lavet. Den bitch. Fjern ordet. Så en fucking prick. Han er helt tøllet ud. Han graver ned i lukken. Asshole. Ja.
vi den på, hva'? Nu får bare en patrulje af os. Ingen død, ingen skift. Selvfølgelig. Det er jo en 60% af fødselen. Så ved jeg godt, hvad jeg vil lære det. Perimeter wall. Fucking hell, det vil det gøre. Ja, vi begynder at få lidt kamera over det hele. Hvilket er en rigtig god ting, fordi så kan vi se, at de ikke bygger flere af de der forbandede tunnel. Det er lidt så godt ud. Jeg har optaget i 2 timer og 11 minutter lige nu. Der er kommet en perimeter wall, lidt svært at se, men den er der. Så er der et inderhegn også. Og inden for det inderhegn, der har vi nogle gående patruljer i det her mellemstykke imellem. Der er nogle gående patruljer med 2 hunde og ikke noget som helst andet. Yes, så er det så fængslet altså ud indtil videre. Jeg tror, jeg vil forsøge at få Ace til at flygte fra det i næste afsnit. Ellers så kan det være, at vi bygger videre til en ny cellblok eller et eller andet. Men indtil da, der vil jeg tak fordi I ser med i videoen og serien. Og vi ses i næste video. Hej hej. Oops. Eneste dør til et lukket område.